Goddag og velkommen til Sport er Godt. Jeg er jeres charmerende vært Michael Laudrup, og jeg vil være med jer i det næste stykke tid. I dag vil programmet hovedsageligt handle om nye sportsgrene, såsom poker og pælesidning og kalaha. Disse nye, spændende sportsgrene, som er kommet ind på verdensscenen. Når disse nye sportsgrene er ankommet, så bliver vi selvfølgelig også nødt til at sige farvel til andre, måske mere kendte sportsgrene, såsom bridge og skak. Ja, undskyld Kasparov, men I var jo aldrig videre ophidsende at se på, når I sad der rundt om dette firkantede bord. En af de nye sportsgrene, der er kommet til, er fantastiske stangtennis. Det er en dansk sportsgren, som er kendt fra campingpladserne rundt omkring i landet. Vi har fundet en selvproklameret ekspert i denne sportsgren, Gustav Gren. Velkommen til dig, Gustav Gren. Mange tak. Du er som sagt selvproklameret ekspert i stangtennis. Ja, det er. Kan du eventuelt fortælle os lidt, hvad der gør denne sportsgren så fantastisk? Jo, det der gør stangtennis så fantastisk er jo i modsætning til den gammeldags tennis, hvor at man bare skyder bolden frem og tilbage lige ud hele tiden, og allerhøjst skråt, hvis det er rigtig ekstremt. Så i stangtennis, der kan man jo skyde bolden og så ryge den rundt og i cirkler og nogle gange rundt den anden vej. Okay, altså og det rundt om stangen? Ja, præcis. Ja. Rundt om stangen. Og det tilfører et vis lag af spænding og af teknik, som tennis har manglet i mange år. Ja, det kan jeg godt se. Ja, det var meget ensformigt, ja, og det her det er så nyt og spændende. Præcis. Kan du nævne nogle af de mest basale teknikker inden for stangtennis? Noget af det mest normale, man gør, eventuelt også noget af det mere vilde? Jo, der er for eksempel en af de mere interessante teknikker, det er den aggressive teknik, hvor at man løber imod modstanderen, mens man skyder til bolden, for ligesom at trænge ham tilbage, og presse ham. Ja. Det virker meget aggressivt, det kan jeg godt se. Det. Ja, men det må vel også presse ens modspiller. Den modsatte vej rundt, så han kan jo ligesom ikke gøre den her. Ja, det er det, jeg gør. Okay, ja, det er meget smart. Ja. Kan du nævne nogle spillere, der spiller det stangtennis? Altså, jeg ved, jeg er meget ny til det her, og ved ikke så meget om det endnu, men det vil jeg selvfølgelig gerne lære. Jamen, selvfølgelig. Så nogle spillere gerne. Ja, men der er jo for eksempel Kåre Bat, som er en... Han lyder dansk. Det er han, og han er et stort talent inden for stangtennis. Og han er også ved at bevæge sig op på det internationale niveau. Okay, og hvad gør, at han er så god, som han er? Han spiller meget stabilt, og han spiller meget aggressivt, og han spiller meget. Han spiller bare meget? Ja, okay. Jamen, træning er vel vigtig i alt sportskamp. Det er jo rigtig godt. Hvordan skal man gerne være, hvis man skal være rigtig god til... Der er jo visse spillere, der ikke helt kan opnå sådan det helt høje niveau på grund af deres fysik. Ja. Hvorimod der er andre mennesker. Den ultimative krop til stangtennis er den, som for øjeblikket ejes af Nelson Mandela. Okay. Ja, han er... Det bliver ikke bedre. Det er det ultimative. Hvordan noget med aerodynamik, noget med kropsholdning? Også det, ja. Okay. Det er bare alt. Det går op i en højere enhed. Ja. Hvis du siger, at aerodynamik er måske en vigtig ting, har det sådan noget at gøre med netop den teknik, du nævner med at løbe rundt? Ja, for eksempel. Ja, okay. Ja, okay. Nu skal vi se. Ja, jeg kan jo så nævne, at vi faktisk har fået et interview med ham her, Kåre Bat. Vi er nu rykket udenfor, hvor vi står sammen med den fantastiske danske stangtennisspiller, fantastiske Kåre Bat. Først og fremmest, Kåre, tillykke med din triumf ved Wimbledon her i weekenden. Det var jo fantastisk. Jamen tak skal du have. Vil du ikke stoppe det der? Tak skal du have. Det var fantastisk at vinde. Altså, jeg slog Andre Agassi i finalen, ikke? Ja. Og Kevin Federline der i... Jeg tror alle sammen, I ved, hvem Federline er. Ja. Hvad er det, der gør dig så fantastisk til stangtennis, som du er? Jo, men jeg har været under en rigtig god talentudvikler i mange år på Møn Campingholdet. Ja. Den er ikke så stor klub, men de har rigtig god talentudvikling. Ikke? Okay. Og nu er jeg så her skiftet til Københavnerstængerne, som går efter det danske mesterskab hvert år og virkelig er med i Europa. Jamen, det er selvfølgelig det er en rigtig god ting at være med blandt toppen. Ja, jeg håber på et udenlandsophold om nogle år, ikke? Ja, det var det. Jeg ved, at der er nogle forskellige arter af stangtennis. Vi kender vel alle sammen den almindelige 1 mod 1. Er der andre forskellige arter, og hvad spiller du eventuelt? Dine favoritter? Ja, jamen, jeg kan godt lide at spille double som angriber, ikke? 4-4-2 stiller vi nogle gange op i, men det er mest i holdsport. Så når jeg spiller single alene, så spiller jeg, hvor man står ret over for hinanden, face to face, ikke? Ja. Står og skal prøve at ramme den anden i ansigtet med bolden, ikke? Det lyder meget voldeligt. Ja, men den anden skal så prøve at undgå
Okay. Og så kan man måske selv blive ramt i baghovedet, hvis Er du meget god til det her? Jeg har vundet alle mine kampe på nær en mod Keanu Reeves fra Matrix, som han undgår alt jo. Han sætter jo tiden i stå jo. Han er jo nærmest en maskine, som vi siger her på kanalen. Hvad med fans og sådan noget? Har du svært ved at gå på gaden helt almindeligt for dig selv? Jamen jeg vil jo mene, at nogle gange så har jeg lidt problemer. Det er jo Corbat! Der er jo en, Der kommer faktisk en fan lige her. Det er Ej, kan jeg få den sindssygt. Vi ved ikke, hvad der sker til kampen. Der er ikke nogen, der har stoppet ham. Hvorfor er der ikke nogen, der har stoppet ham? Det virker okay. Det er mit højdepunkt. Det er Corbats autograf. Ja, der kan du se. Der kan du se. Sådan har jeg det jo hver dag, ikke? Det er ikke godt at gå hen og blive stresset. Ja, det er forståeligt. Men så tror jeg, vi vil slutte herfra, så jeg har ikke andet end at sige tak for nu, Corbat. Det var hyggeligt at møde dig. Ja, selv takker i lige måde. Og ja. Kan du ikke godt stoppe? Undskyld. Og tilbage til studiet. Velkommen tilbage til studiet. Vi har ikke rigtig med på programmet nu, så det eneste jeg vil sige er tak til dig, Gustav Gren. Det var godt at møde dig. Ja. Og tak fordi du vil komme. Ja. Så farvel og tak for nu. Og den sidste ting, husk, sport er godt, rigtig godt.